Hej og velkommen til unboxer.dk, hvor vi unboxer alt hvad der kan være i en kasse. Og i dag der skal vi kigge på redskaber til at få slukket ildebrandene, som opstår rundt omkring i hjemmene her ved juletid. Blandt andet i juledekorationer. Vi har fået lidt forskelligt fra elvvs.dk, en spray og et tæppe. Fordelen ved brandtæppet her, det er, at det ikke fylder særlig meget, så det er nemt at opbevare. Og husk lige at læse instruktionerne, inden branden opstår. Fremgangsmåden med tæppet, det er, at du lige folder det ud. Det er 120 x 120, folder det ud, og lægger den over det, der brænder, indtil det ikke brænder mere. Færdig. Så man kan hurtigt slukke en ildebrand, hvis man skulle være så uheldig, at det opstår. Der opstår rigtig mange brande omkring jul i de danske hjem, og tit og ofte der er det i juledekorationerne, der er skyld i det. Så derfor har vi, har jeg, lavet den her festlige juledekoration. Og lad os tilfældigvis sige, at der lige bliver tabt en serviet i den her. Sådan. Og lyset er brændt ned. Det kan ikke styres. Der er en, der har glemt at slukke det. Man har nået 24. december, inden vi måske er nået til første advent. Og der kommer godt gang i den her, forhåbentlig. Det kunne også være, der er en, der frækker til den fra den anden side. Sådan der. Branden bliver lokaliseret. Tag fat i sprayen. Husk at ryste den godt. Af med låget, og 3, 2, 1. Nej, det er effektivt. Det må siges at virke. Ingen på KLASS, det gik med stærkt. Jamen, FIREPAL får sig den nette sum af en 100 mand cirka. Det må sige penge, de det godt givet ud, hvis man alternativt er at stå med et hus, der er brændt ned til grunden. Det var alt, hvad vi havde fra Unboxer i dag. Husk, at du kan følge os på Facebook. Hvis du ser det her på YouTube, så husk at abonnere. Så kan du følge med i hver gang, vi smider en ny video online. Indtil vi ses igen, så må I have det godt. Hej!